Men det er også vigtigt, at vi begynder at bekæmpe årsagerne til, at så mange mennesker er på flugt. Jeg vil gerne have, at Danmark går forrest og fordobler vores bistand til nærområderne. Hvis ideen er at stoppe døden på Middelhavet, ja, så er det en virkelig dårlig idé. Fordi nu vil mennesker begynde at flytte sig, fordi de ikke får uddannelse, fordi de ikke får arbejde, fordi de ikke får en vækst, og fordi de ikke får et håb om en fremtid i det land, de bor i i dag.